fra Skive. Ja, det er mig. Og i dag, der skal vi lave vores helt egen pejs. Ja, det man skal bruge, det er sådan en digital billedramme. Ja, der er mange, der har dem til at ligge hjemme i skufferne, men de bruger den ikke rigtig mere. Ja, men så bruger vi den i dag. Så bruger vi et maleri her, som jeg har fundet i et genbrug. Og et andet maleri, eller sådan en glasramme. Ja, skal vi ikke bare gå i gang og se, hvad vi kommer til? Ja, det første vi gør, det er, at vi skal have skilt det her med malerier. Så der sidder sådan nogle søm her bagpå, som vi skal have, for at vi kan få det fra hinanden. Oh, sådan der. Og sådan der. Sådan. Så er der en der også. Så kan vi sådan set tage den her af. Ja. Jeg kan kigge igennem. I glas og ramme. Nej, Julie, nu fjoller du. Nå, den her lægger vi væk. Den kan man bruge til at male på en anden dag. Det næste, vi skal, der er også sådan nogle her. Dem skal vi også. De skal også af. Det skal vi heller ikke bruge. Den skal være helt glat på bagsiden. Så var den første. Ja. Ups. Ja. Og den næste her. Sådan der. Så er den helt. Der lige sidder lige en søm der. Den skal vi lige have også. Så skal vi have skilt den her ramme her også med glas i. Der sidder sådan en masse klips her på bagsiden. De skal sådan set bare vippes. Sådan der. Og det gør man sådan set bare ved dem alle sammen. Så den der. Så skulle jeg gerne kunne tage den her. Ups. Det er bagsiden. Det skal vi ikke bruge. Der ligger der et stykke pap. Det er nok til at holde billedet helt på plads. Så er der glas. Den tager vi også lige af her. Den skal vi faktisk heller ikke bruge, så den gemmer vi lige herned. Så tager vi lige dem her væk også. Det skal vi heller ikke bruge. Så har vi de to rammer. Og så har vi alle dem her. Dem skal vi faktisk også lige have. Alle de her clips. Den kan man også lige træde sådan her. Sådan her. Og den herovre. Og den næste. Der gemmer sig en der også. Jeg skal også bare lige trække sig. Ja. Og så mangler vi lige to mere. Der var en. Og der var den anden. Så er de alle sammen af. Så har vi de to rammer. Ja. Så er det sådan set den her. Den passer faktisk lige her på, hvor den skal være. Så det vi lige gør, vi fjerner lige her alle de her stykker metal. Så skal vi have sat den anden ramme ind i rammen. Ja. Så det vil sige, at vi skal have sat den her på. Her. Jeg skal ind og sidde herinde. Og jeg har fundet nogen, der passer sådan lige med den passer sådan stort set lige her på. Passer faktisk ind der. Så hvis jeg lige vender den om, så kan faktisk den passer lige her. Sådan der. Og det vi gør for at få den til at sidde fast, det er, at vi bruger lige lidt varm lige først på kanten af den her. Så jeg har noget varm lige. Og det ligger vi lige i begge hjørner her. En der, og en der, og en der. Og det er vigtigt, at man lige giver den sådan, lige, så man lige får alle de der tråde ved. Og så er det simpelthen bare med at ramme rigtigt første gang her. Har man godt lige flyttet den lidt. Så er den der. Så sidder den der. Så for lige at være sikker på, at den sidder ordentligt fast, så tager man lige og limer den på bagsiden også. Med varm lim op langs med. Så er vi sikre på, at den ikke render nogen steder. Og jeg løb tør. Det er der råd for. Nu spiller jeg på bordet, Jule. Ikke godt. Og så er det bare at køre hele vejen
Sådan der. Og den anden side hernede. Og det er smart. Nu skal jeg ikke trykke den ud. Det gør jeg, Jule. Skal vi have trykket op på plads? Og ned langs den ene side her. Så, bare lige ned på plads. Så, og så trykker man lige ordentligt sådan, så vi er sikre på, at den sidder der. Nej, det gør den faktisk. Du kan se, at jeg har lige over det hele. Så er der ramme i ramme. Ja. Så skal vi sådan set have selve pejsen på. Og det gør vi simpelthen ved at bruge sådan noget, der hedder Velcro. Jeg har sat på her på toppen. Der har jeg sådan noget her. Ups. Og jeg har taget den bløde del på skærmen. Så vi skal lige have målt op. Det er her til. Så skal jeg lige klippe her. Så er det bare lige at klippe. Sådan. Og så sidder der simpelthen sådan en dobbeltklippet tape på det her. Det er så smart. Så det man lige gør, det er, at man lige trækker af her. Lige et lille stykke gang. Og så sætter man hen på kanten herhen. Helt ud til kanten. Og så kører man ellers bare stille og roligt hernede. Sådan der. Men det får jo ikke noget til at sidde fast. Så vi skal have modparten. Så det gør vi lige det, vi sætter modparten på. Og det var dertil. Og så tager vi saksen. Klipper. Og borgen også. Sætter på. Og sætter den på for tiden. Vigtigt at lige lave det, at det skal være stramt. Og hvis man ikke lige rammer rigtigt første gang, så må man lige tage det en gang igen. Og så prøve igen. Der. Sætter ud til. Jeg ramte. Og så klipper man lige der, hvor det den går. Sådan der. Så er den faktisk klar til at komme på rammen. Det er bare lige at trække tapet af her. Sådan der. Det var den første. Og den næste. Så. Så er det nu, det bliver lidt spændende. Fordi nu skal vi ramme meget rigtigt første gang. Så det er det vigtigt, at man lige kigger henover. Så man kan se, at vi er lige på den ene og den anden vej. Og det er vi. Der. Og så er det bare at trykke ned. Så er der dobbeltklippene lige på der. Der var lige lidt limrest, der vi lige skulle væk der. Sådan. Så er den faktisk klar. Og så kan man altid tage den af igen. Og så er det simpelthen den fineste lille pejs, man kan sætte op på væggen, eller på en reol. Ja, lige hvor man havde tænkt sig, hvor den skulle være. Og det giver sådan lidt hygge, det her. Ja. Og man brænder ikke fingrene. Ja. Jeg håber, det har givet lidt inspiration til, hvordan man kan lave hygge derude. Så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I synes, jeg skal lave noget andet. Eller hvis I har en rigtig god idé. Ja, hvis I har en rigtig god idé, så skriv den lige hernede. Så skal jeg se, om jeg kan lave det. Jeg vil gøre alt for det. Ja. Og ved I hvad? Så kan I allerede glæde til, allerede, ja, til første søndag i advent. Der starter der nemlig en lille serie, hvor jeg laver en masse ting. Ja. Hov, så gik ilden ud. Ja, det er jo nok inspiration til, at vi siger farvel. Ja, jeg håber, I hygger jer. Hej hej. Ja, så skal vi have noget snobrød. Ja. Ja, hej. Ses. Hej. Gefilder, man har nogle skumfiduser, vi lige kan ryste. Julemanden fra Skive.